Halløj, og velkommen til. Det her, det er så med Fortnite. Det kan jeg godt fortælle jer. Det er faktisk GTA, og det sad jeg og spillede sammen med Fondok, Dengo og Kovatis her for nogle dage siden. Det er faktisk tid siden. Men jeg har været sådan lidt omkring det. Jeg vidste ikke, om jeg skulle uploade det, fordi det er ikke noget, jeg er vant til at uploade på min kanal, som rent bare Fortnite. Men nu tænker jeg, jeg vil lige prøve at se, om det er noget, I gider at se. Og hvis det ikke er det, så må jeg selvfølgelig bare med at uploade det i fremtiden. Hold kæft, han er flot, han er, han dapper. Ja, nå, men det vi skal, det er sådan et heist setup, som vi prøvede på, som, fordi Dengo han gerne ville have klaret det, og det gik ikke godt, på en måde gjorde det ikke. Det er sådan, at her i sidste måneds tid, der gik i dag, har virkelig været dårligt, og altså, jeg ved ikke, hvad det er med det, forbindelsen til serveren var rigtig dårlig, så undervejs jeg crashed 3 gange i løbet af et par timer, og det var dårlig timing, det var det altså. Der var nogle af de andre, der crashede lidt, inden vi gik i gang. Og så var der nogle, der crashede efterfølgende. Men jeg var åbenbart den eneste, der crashede sådan undervejs. Og det er lidt ærgerligt, fordi jeg følte, det er min skyld. Men så alligevel er det ikke. Jeg var inde og undersøge det. Og GTA, det er et langt game for tiden. Der er rigtig, rigtig mange, der crasher. Jeg var inde på sådan et forum inde på Steam. Og der var der 1600 mennesker, der har skrevet på et par dage. Hvor de bare crashede konstant. Og det er ikke rigtig noget, man kan gøre noget ved. Man får sådan en error. Og Dengo har også prøvet mest ting, for han har også fået den et par gange siden, så jeg har, og ja, jeg ved ikke, hvorfor den gør det. Det er lidt irriterende. Men sådan er det. Så vi fik ikke klaret det, spoiler alert. Den setup der. Men vi var rigtig, rigtig tæt på. Og vi havde det trods alt sjovt, trods det med, at det så gik galt. Så vi prøver at få nogle klips af det her. Og så må jeg se, om det er noget, I gider at se. Og hvis det ikke er det, så bliver det bare ikke sådan noget en anden gang. Men worth a shot, I guess. Ish. Der kommer Køne jo. Hej! Hej, Køne! Hej! Og han kører i en varevogn. Det er sådan rigtig, kom ind i min varevogn, børn. Ja, det er sådan, skal jeg lige have min controller til, så kan jeg lige bruge de der hydraulics. Det kan jeg ikke finde ud af, hvordan er det, man gør. Fedt, mand! Sådan noget. Okay, den der, den må jeg eje. Det er partymobilen! Nej, hvor er det overdrevet. Er den ny? Nej. Den er gammel. Jeg vil sige, Køne, du spiller for meget guitar, når du har sådan en mærkelig bil. Altså, man har aldrig nogensinde tænkt. Jeg har for mange penge, lad mig købe det der, altså... 2 sekunder, jeg løber lige ind i den. Man vil da aldrig købe den, hvis det. Ej, kom nu, Køne! Vi skal lige tage den. Nå, okay. Ah, okay, jeg har den. Sådan der! Ui, den var ikke høj nok. Dang it! Åh, oh, nej! Jeg tror ikke, du kan. Der! Nej, det tror jeg ikke, man kan. Ja, jeg tror ikke, du kan. Skubber du lige til bilen? Wee! Okay. Ja, så. Nej, så. Du skal ikke tro, du er noget. Nu er der hul i roden. Der er shit, der er politiet. Sorry, der var ikke noget at se her. What? Okay. Super. Yes. Og så viser du bare lige våben frem der. Hey. Det var ikke mig, det var Dengo. Åh, ja, mand. Hvad, er der ikke en måde at binde sin snack på, så man trykker på en knap, og så æder man? Har du snacks? Vent, hvad? den er hjemsøgt bilen. I don't... Wait, what? What? Det trick kan jeg gøre. Grand Theft Auto exited unexpectedly. Super. Man mindst forventer det. Åh, Køne med partybussen. Hey. Eller som vi kalder ham, partykussen. Hvorfor lyser din forlygte også blåt? Kan man det på alle biler? Hvis du har det der sådan arena ting længe, så kan du farve frontlygter alle farver. Kan man også sådan rød eller gul eller hvad? Ja. Fedt. Wee. Først ned ad bjerget er en taber. Fuck! jeg sidder fast. Nej, jo. Nu må du lowride derude. Det kan man sagtens. Det kan jeg ikke. Jeg sidder fast. Hvordan er man sender? Skal jeg lige gøre. Jeg prankede lige politiet. Hvordan er? Jamen, det er fun nok. Altså, hallo! Ja. Jeg er klar. Har du fået en bil, mand. Jeg tager det i bil! Så er det, vi lige gør sådan her. Skal vi se. Der. Jeg kan ikke lige... Nej, hvordan fanden gør det? Parkeret. Det er rigtig flot kørt, Koba. Det er jeg selv parkeret. Bum. Men kan jeg ikke stjæle din bil, Køne? Nej, du kan ikke gå ind i den. Men Fondok, har du været inde og få introduktionen på casinoet? Nej. Skulle jeg? Nej, der kan I bare se. Så går du lige 10 minutter mere. Jeg kunne godt lide det. Jeg skal ikke gøre det. Det er jeg glad for. Der har været 2, ikke? Jo, 2, jo. De er fucking sjovt. Jeg har set begge 2 hver gang. Nice. Jeg har også set. Hvad kan du lige få en nok spil? Ja. Den er lidt bra. Åh,
Hej dame. Nå, det var en mand. Ups. Hallo? Ej, nej, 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 jeg kan ikke. Nej! Så lad være med at kvinde i min bil. Åh, okay, jeg kan godt. President? Ja, det er mig. Det... Oh, du dræbte præsidenten. Holy shit, en Minecraft-præsidenten. Minecraft-præsident. For vi er Minecraft-præsidenter. Jeg kan ikke melde. For vi er Danmarks største gis-præsidenter. Nej, så skal du være Minecraft, ikke? For vi er Danmarks Minecraft-præsidenter. Det fungerer bare ikke helt på samme måde. Nej, det er lidt svært. Vi tester noget. Fyrværkeri. Skader de her... Dem der. Skader de? Nej, det gør de måske. Jo, det gør... Okay, okay, det gør de. Au, oh, what? Okay. Vil jeg bare teste på mig, så er ja. Fucking forsøgskanin. Men det føles du meget stille i forhold til de andre. Nu skyder han mig igen. Den kan ikke dreje, den her lortecykel. Okay, det er fordi, den er flad. Jo. Ah. Jeg mis... Den blev flad, da jeg ramte dig. Nej. Så... Nå! Så er vi alle sammen, tror jeg. Hallo? Her er jeg. Hvad, er vi klar, drenge, eller hvad? Ja. Kova har politi... Ej! Det er jeg ked af. Det er jeg ked af. Det er Johan Aller, Niels, jeg brækkede lige min ben. Jeg ville vende sig, så det var, du ikke skulle løbe om på den anden side. Skal du ikke bakke ind i min hoved? Kønne, hvordan gør du det der egentlig? Det er bare sådan en... Jeg springer bare caps lock, så jeg sådan en ting til. Det er det, der, quick, det, det der er min quick action button, hvor jeg ikke før kunne spise, men jeg kan ikke engang danse med den knap. Ja, nå, jeg bruger... Jeg har det på caps lock, åbenbart. Jeg ved ikke, hvordan man ændrer det. Ingen idé. Sådan der, jeg er blevet molestet nu. Så. Okay! Tak, Lise. Nej, det var ikke mig. Det, det var det der. Jeg spawnede på en... Nå, det var mig, der dræbte kønne, men det var ikke med vilje mig, der sprang det der ting. Kan man crouch? Nej. Ja. Ellers så vil jeg gøre sådan her oppe bagen på dig. Jamen, ved du hvad, jeg har en idé. Jeg stiller mig herop. Er du klar? Ja, er jeg klar? Ja. Nå ja, okay, nej, prøv lige at kigge der, vi skal lige gøre det her. Prøv at se, jeg piller ham bagi. Nej, nej. Du piller ham simpelthen bagi. Nej. Og står endda på direkte optagelse TV. Her. Det er voldsomt. Nå. Okay, må jeg flække en dårlig intro, eller? Det gør du bare. Hvad så det allesammen, det er Dingo her! Hey! Au, hey der, og velkommen til en ny video sammen med en flok sociale, mærkelige personer. Det her, det er Funduck. Hej. Hej, det duer ikke. Det, vi laver ikke nogen intro nu, fordi det går bare helt galt. Vi skal hen og spinde hjulet en af gangen. Det er altså okay. Spændende. Hvem jeg vil først? Jeg er ældst. Kova starter. Kova starter. Okay. Do it, do it, do it. Kom nu, hvor er du langsom. Spind ja, jeg satte nu af, mand. Og bygger spænding. Hvad får Kova? Han får en t-shirt! Åh, oh, 25.000 chips? What? Ja. Hvorfor er du i nu? Nej, nej, men hvad? Hvorfor det er jo Area 51. Ja, det er det. Det, det er det. What? Nå, okay, nu må Alien... Det er min tur. Yes. Kønne. Hvad fik du? Du fik poletter, okay. Hvad kan man vinde af gode du ting? Du kan få tøj, for nok. Jeg vandt tøj her den anden dag, faktisk. Kan man vinde kærlighed? Se, du kan få tøj! Åh, oh, det er bare det bedste. Nej, jeg har brugt dig til at skifte til noget lidt bedre end jeg det. Jeg fik en Legend Prince sweater. Det er altså den bedste trøje. Men det er også den bedste, nemlig det. Så kører vi. Har jeg gjort det endnu? Hvordan nej. Gør jeg? Ja. Vi skal trykke på enter eller sådan noget. Sådan der. Vi har den nu. Nu kører vi. Nu giv gør jeg bilen. Det. Nå. Jeg skal trykke. Og der. Kom, så er med noget så godt. Lad ham vinde en trøje. Giv ham tøj. Der var virkelig ikke meget fart på. Nej. Ja, hvad var det for et fimset spin, det der? Det ved jeg da ikke. Tøj! Så får du det bedste. Jeg får et mysterie. Igen. Det har jeg fået det var. Jeg fik noget, der hedder Flicktarn Sleeveless Shirt. Jeg vandt en trøje, dreng. Sådan. Nice. Det er det bedste, wow. Man kan vinde. Det var jo bare virkelig en god tur på casino. Det er tre. Vi videre og klare et, lave noget med noget heist. Tre gange tøj. Det er sgu da hjælp. Du skal ikke os i hegnet. Okay. Hvad skete der lige der? Det er men hvorfor har jeg nærmest ikke en normal video? Bare ikke i luften. Hold kæft en tank. Oh, sorry. Hallo? Sådan der. Nu kan du. Hvad sagde jeg?
Hvad, Dengo? Hvorfor er du sur på mig? Ej, den her! Nej! Hvorfor løber du ind i den? Hvorfor? Du løb selv. Du løb selv. Jeg vil bare hen til min helikopter. Åh, hvor er det godt. Har vi en faldskærm, tror vi? Det er hernede. Og jeg satser på, at vi har en faldskærm. Det har vi. Hvad laver I? Vi har en faldskærm. Hvorfor? Hvordan udløser man den? Hvordan udløser man den? For satan. Jeg åbner alt muligt. Ej. Vi lander nu. Er I klar, drenge? Yes. Kendte mennesker. Ui, jeg var lige ved at dræbe med min router. Ej, det har været... Jeg åbnede Photoshop. Vi går i gang nu. Jeg tror, vi går i gang nu. Hvad står CCFG for? Det står for Det står for citron, citrus. Ej, jeg skal få den der på holdet. Helt ærligt. Yes. Sådan. Kuba og jeg er sammen. Det er den bedste konstellation i verden. Vi er recovery. Drenge, det er nu det er vigtigt at vi samarbejder. Det skal ikke gå galt i dag. Men jeg har få den der på holdet. Det går galt. Det kan ikke gå galt. Jeg er klar. Du sidder med mad i munden. Hvad sidder du? Nej, jeg gør ikke. Det kan ikke gå galt. Kunne Lester ikke bare ringe i stedet for, så man kunne vælge at lægge på? Det var meget dejligt. Nu er man tvunget til at høre det. Ej, hvor kort et dårligt køl. Tak. Jeg har heller ikke kørekort. Hvor har du fået dit kørekort henne? Legoland. Okay. Er det bedre? Det er bedre, at jeg har fået det i. Ja, så man lige vil ud og prøve lidt, ikke? Vi giver den altså rigtig gas nu. Nå, okay, du dræber kun det skyldige. Kønner jeg, vi er simpelthen ved det der scouting point. Ja, nu skal vi skal vente på den helikopter. Hvor er den helikopter? Den skal tættere på os. Det var tre, Dengo. Nej, han er okay. Waste for det helikopter, du skal blive. Åh, nu sker der noget! Okay, vi har fået den dårlige mission. Fordi vi skal følge en helikopter. Den lander nu, Fondok. Ja, okay. Kova, vi må ikke sigte på dem, så ellers tænker de, at vi skal lige have det. Altså, vi skal faktisk køre i ambulance. Vi skal dræbe dem alle sammen, altså, skal vi ikke det? Jo, altså enten skal vi gå ud, og så dør du højst sandsynligt, og så skal vi blive i bilen, for den kan tank, og så skal du bare skyde alle sammen. Okay, er du klar? Ja, bare god. Jeg tænker altså, den her ambulance vækker mistet. 3, 2, 1, go! Nej. Hvor er det ikke noget nødvendigt? Ja, vi skal parkere meget pænt. Hvor er de henne? Der er nogen. Kan man tage den med bilen? Jo, man kan tage den der. Okay, super. Du må ikke løbe, Dengo. Det vækker opsigt. Super. Vi skal helikopter. Skal vi lige nakke alle sammen først, så vi ikke dør? Jeg kan allerede mærke, at det her bliver den voldsomt mærkeligste mission, vi har lavet, fordi vi er to forskellige hold, og det er lidt svært. Ja. Jeg tænker måske, vi kan gøre det på en anden måde, at vi lige laver to Discord-opkald, og så når vi har lavet hver vores, så går vi sammen igen. Eller hvad? Kom. Jeg tror, vi er egentlig godt nu. Ej, det er fint nok. Vi skal nok klare det. Men Dengo, jeg tænker altså, vi nok er omkring de mest opsigtsvækkende paramedics nogensinde. Du har blåt hår, og jeg har blodtatoveringer på mig. Du har bare tatoveringer hele vejen ned ad begge arme. Ej, det skal du lade være med, Kuba. Jamen, det gør jeg ikke. I er ikke færdige nu. Jeg tror bare, du skal lande og så vente på dem. Ja, men det var det, jeg skulle spørge om. Hvordan man lander en helikopter? Åh, gud. Men det der er jo ikke engang en granat. Hvad skete der? Det var det med at sprænge med granater. Kuba vil lige sprænge den der, ellers går jeg ikke op. Jeg tror bare, vi skal vente her. Det er sådan irriterende. Oh my god, hvor er det irriterende. Okay. Hold der, ja, der. Super. Kuba, jeg kan godt bruge din hjælp her. Jeg sagde, vi skulle passe på med dem. Jeg prøver lige at... Nej! Jeg kan ikke kaste granater. Jeg er ikke så god til at kaste granater. Det er dårligt, om det jeg lavede. Vi kommer ud nu. Okay, fint. Jeg er klar. Altså, hvad skal vi nu? Vi skal over til os. Vi holder på en helikopter over på den anden side vejen. Kom nu. Okay, problemet er, at der er 10... Ellers dræber de os. Der er 20 millioner forskellige politibetjente. Vi kan ikke... Vi er omraderet. Okay, så får du prøve at flyve over til dem. Vi er på vej ind. Ader! Skynd dig, mand! Nej, men jeg kan ikke komme ind der. Jeg dør. Hvad er det der for en tårlig idé, mand? Jeg kan ikke komme ind der. Hvorfor skulle vi ikke bare lige dræbe dem? Hvis vi havde været et halvt minut, så havde vi været golden, altså. Jeg tror, de bliver ved med at spore den igen, jeg er ret sikker på. Vil du flyve igen, eller?
Ja, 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 okay. Jeg er professionel. Nu har jeg lige lært okay, mig. Okay, okay, okay. Okay, vi har simpelthen den mest uerfarne helikopter til at styre helikopteren. Ja. Det ved jeg ikke, hvor tryg jeg er ved. Okay. Altså, så er der bare fire af os, der dør om lidt. Nej! På trappen, til højre for trappen, bag den til der bygning. Højre for trappen, okay. Der er sådan ikke særlig meget plads. Drenge. Der holder en sort FBI-bil. Land der, så løber vi derned. Drenge. Crash. Ja. Hvad skete der? Vent, Kova, stop med at skyde. Der er ikke politi efter os mere. Vi spiller crashet. No. Oh my god. Jesus Christ, man. Altså, lad os lige dræbe dem alle sammen. Bare for sjov. For XP. Skyder med skulderen om der. Det er det. Vil du flyve? Yes. Ja! Yeah. Selvfølgelig. Okay, altså nu, efter vi har prøvet det så mange gange, så er jeg blevet ret god til at flyve, synes jeg. Prøvet hvad? Nå, jeg mener... nej, det er min første gang. Jeg ved ikke, hvad den laver. Det sådan der. Der er bare virkelig meget røg lige nu. Det er fint faktisk. Hvordan stopper man den? Nej, jeg rammer som en posløg. Sådan der. Bare stræk stille. Jeg rammer en posløg. Jeg tror, det er fint nok. Men den rammer alt muligt. Jeg ved, klar ikke. Han lever endnu. De kommer der. Vi holder her. Kom så. Nej, hvor er det en vild parkering, det der. Det er rigtig flot. Kom ind her. Kan I? Ja. Jeg skal komme på den anden side, det er farligt. Nej, hvad laver du? Nej, det gør det selv. Nej. Ja, sådan. Det var ikke mit valg. Go. Afsted. Okay. Jeg skal ind til den gule prik for den dag. Okay. Og du skal ikke styre den ned. Nej, overhovedet. Jeg skal prøve. Er det det der røde, vi skal ind til? Jeg vil gerne have den der data fra numsen. Åh nej, nu går det galt. Der kommer helikopter og flyver væk. Bare flyv rundt på den dag. Lige ud. Den der vej, ja. Ja. Til venstre. Ej, de spotter ham ikke op i luften. Meget sjældent, de gør det. Sådan der. Ja, styr på det. Og så vender du rundt igen. Åh nej, det her, det går galt. Nej. Hvad er det, han laver nu? Slap nu af, jeg har styr på det. Den gider bare ikke at køre op, den her lortehelikopter. Køre, den flyver. Hold lige stille og roligt. Nej, op igen. Det er tre, det der. Nej! Okay, jeg nu bliver rent faktisk i tvivl, om vi kommer til at kunne lande den her uden at dø. Det kan vi ikke. Nej. Der er en nej, det mener du simpelthen ikke. Oh my god, hvorfor kan det spil ikke bare fungere ordentligt? Som I kunne se, så gik det jo ikke lige alt for godt. Hvorfor snakker du? Jeg prøver at lave en ind. Intro, super. Outro her, jeg løber væk, han skal ikke larme. Det gik ikke så godt. Ja, på en måde gjorde det ikke, for vi klarede den egentlig. Men så alligevel ikke, fordi vi spillede alligevel der crash til eller sidst, hvilket er rigtig, rigtig uheldigt. Hvis der er nogen af jer, der kender et fix til det, det kan godt være, at nogen af jer spiller meget GTA. Jeg har selv været ved at undersøge rigtig, rigtig meget og prøvet alle mulige ting, men jeg føler ikke rigtigt, at det har hjulpet. Det kan også godt være, at det selvfølgelig bare en fejl indenfra, for der er rigtig mange andre, der har problemet også. Men hvis I kender et eller andet trick, så må I gerne lige skrive ned i kommentaren, det kunne være rigtig dejligt. For det er lidt træls at sådan spille spil, når det bare crasher hele tiden. Ja, men hvis I kunne lide den her video, og gerne vil se mere GTA i fremtiden eller andre spil. Jeg havde lavet en second channel, hvor jeg tænkte, jeg ville uploade nogle ting her på. Men jeg kan egentlig godt have det på den her, tænker jeg, det burde ikke altså, gøre noget som sådan. Men jeg er ikke nødt at se det overhovedet. Men så det er en tester det her, så må vi se, om vi vil se med i fremtiden. Yes. Men i hvert fald, indtil næste gang, nu har jeg ikke lige den der emote der, som jeg har i Fortnite, så vi gør snart i stedet for. Hej!